Kom ind. Hej. Det er Morten. Jeg er mongol, ved du godt det? Ja, det ved jeg sgu da godt. Du er min bror. Hvad spiller du? Morten War for 3, for helvede. Det lyder som mit navn. Morten og Morten War. Ja, Morten, hvorfor? Må jeg? Men Nej, du må ej. Prøv at se, nu ødelægger du min 11-0-skår. En 11-1-skår, det kan jeg sgu da ikke bruge til noget. Nu lige bare lobbyen. Se, så vil jeg prøve. Nej, du må ej. Så spiller jeg igen. Nå, så slår jeg med min svær. Du skal ikke slå. Jeg slår som mig, jeg vil. Nej, du må ej. Stop din lille lortunge. Nå, men fortæl en hemmelighed. Ja, det må du godt. Jeg til piger. Ja, det ved jeg måske godt. Det er lidt svært at finde ud af med de ting, du har siddet og set på. Ja. Skal jeg fortælle dig noget nu? Ja. Nu er det min tur. Nej, du skal ikke prøve. Du er bøsse. Nej, jeg er sgu ikke. Du er bøsse. Skrid, Morten, hvis du skal være sådan. Nej. Jeg gider det ikke. Skrid, lille lortunge. Prøv at se. Jeg har lige fået 10 kills, så hvad skal jeg bruge det her? Du er død 2 gange. Du skal ikke prøve. Jo. Det er min fucking PlayStation. Skrid, Morten. Okay. Dum mongol. Sådan der. Nu er jeg selv. Er det klokken? Hvad skulle der være? Det er lige selve klokken. Ja. Dum mange. Klokken. Dum mange. Dumme slag. Det er min tur. Det er min tur. Pandeklasker. Lige det